Gotthard Hinteregger fra Østrig er 32 år gammel, og han vejer i dagens anledning 70,3 kilogram. Han har i sin professionelle karriere bokset 12 kampe, hvoraf de 9 er vundet, og 2 er tabte. En enkelt er vundet uafgjort. Er hent uafgjort. Fra Østrig, kære publikum, der har vi Gotthard Hinteregger. Så vender vi os mod det danske hjørne, og der står Michael Rask. Michael er 30 år gammel, og han vejer 70,7 kilogram. I dag bokser han sin kamp nummer 17. Af de 16 foregående er 15 vundet, og kun 1 er tabt. Michael har 6 gange stoppet sine modstandere før tid. Michael Rask vandt den 17. februar WBA's internationale mesterskabstitel ved at knockout besejre den tyske mester Danny Thiele. Han er stadig indehaver af dette WBA-trofæ. I aften sættes dette dog ikke på spil. Ladies and gentlemen, fra Danmark, Michael the Fighter Rask. Kamplederen hedder Johnny Antonsen, og med os på sidelinjen, der har vi Svend Lund, Ove Ovesen og Per Malmberg. Kampens supervisor, han hedder Torben Zeman, men trods navnet kommer han fra Danmark. God fornøjelse. God fornøjelse. Lad os håbe, at fornøjelsen ligger helt på Michael Rasks side. Det har i hvert fald været en meget motiveret Søren Michael Rask, vi har set i ringen her, efter han var nede og tabte med ære til Castillejo. Det har vi snakket om i Spanien. 2 knockoutsejre er det blevet til siden, og jeg synes også, at han virker ualmindelig meget motiveret. Det er klart, at Michael har brug for at vise, at det nederlag det var en fejl. Og ligesom vise, at han har behov for at få en chance mere. Men der er ingen tvivl om, at Gotthard Hinteregger, han ser chancen for at slå sig ind på ranglisterne med den her sejr. Det kom som et chok for ham, at Michael Rask lå som nummer 11 på WBO's liste og nummer 4 i Europa. Og han klappede sine hænder til morgenmaden, da han fik det at vide, for det var han altså tydeligvis ikke blevet informeret om. Og så sagde han udbrød spontant til it's my big chance. Det er rigtigt, men jeg tror nu, det mest frygtindgydende ved ham, det er tattooerne på skuldrene. Jeg tror ikke, han vil være i stand til at holde trit med Michael, medmindre han er heldig at få lokkepunch ind her i første eller anden omgang. Han virker umiddelbart lidt større end Michael, men de vejer stort set det samme. Der er ikke mere end 100 grams forskel. Ja, men han er stiv i sine bevægelser, og han har tydeligvis respekt for Michael. Han lukker øjnene, når han kommer. Prøv at se der. Han klipper lige øjnene i, og det var ikke. Han gjorde det, inden Michael ramte ham. Og det er bestemt ikke nogen dyd, når man er professionel bokser. Det er jo svært at følge med i, hvad der sker det på kan den man måde. godt se. Men lad os lige se, om ikke Michael kan få gang en kanonen dybt der. Så tror jeg, der kommer til at ske noget. Vi ser, at vi havde med til det seneste stævne, kan jeg huske, Michael Rask vinde på et smukt leverslag. Så smukt sådan noget nu kan være. Ja, der var der bud efter det igen. Men det kan sig rent faktisk ikke betale for Michael at løbe nogle store chancer med ham her, fordi selvfølgelig kan man gå hen og blive ramt, og også have en dårligere modstander. Hvis Michael bare kører tempoet op, så falder han om af træthed i løbet af 3 omgange her med. Fortjent bifald til Michael Rask. Han er jo, som sagt så ofte før, en ualmindelig populær sportsmand som professionel bokser. Hans sind og udstråling og fighterglæde, det er noget, der bliver værdsat, og det er dejligt. Og udover det, Søren, er han jo også efterhånden udviklet sig til at være en helt habil håndværker derinde.
Det er han 100%. Det er han sådan set altid været, og hans kampe har altid borget for kvalitet. Der sker altid noget i Michaels kampe. Man kan samtidig bruge for, at han tager chancer samtidig, men det er jo en del af det. For at komme frem, man må samtidig tage en chance. Arbejde på kroppen af ham først. Ja, nu begynder det at gå ondt i maven, kan du se. Der rammer Hinteregger og Michael for en gang skyld rimelig godt. Sådan, det er godt, godt arbejde. Det gør ondt. Prøv at se, hvordan han giver sig. Den gør rigtig ondt. Næste gang han rammer dybt Michael Rask, så bliver der problemer. Kom nu dybt, Michael Rask. Men til gengæld kan du se, det er desperationens slag, der bliver slået der, når man er så hårdt presset, som Hinteregger er nu. Og det er altid farligt. Han var virkelig ramt hårdt dybt, det var han. Ja, hvis Michael, jeg tror ikke Michael selv så det 100%. Der er han ramt igen. Sådan, ja. Der skal det være. Så... De der store slag, de ser mere voldsomme ud, end de rent faktisk er. Det der store højre slag. Ja, men altså han mestrer jo et meget, meget kort snærende hook, Michael Rask, og det er nok den, han skal ind med. Og få så lige den sidste hilsen med os. Nej. Jeg har mange dumme slag, siger. Ja. Skål dig selv. Godt op med dem selv, ikke? Det er ikke noget, jeg går at tage de der. Nej, det var dumt der. Ja. Det var islugt. Men husk, leveren igen. Ikke? Han er ramt i leveren. Ikke? Det kan du se. Og højre han kommer af selv. Lad med at altid slå den venstre, inden du slår den højre der. Ja. Bare lige kort ud med, for at have afstanden til ham. Variere lidt mere. Og så hvis du kan komme det der halvt skridt væk fra ham, og så arbejde dybt dernede. Ja, hvor du kører igennem. Så bum den der. Vi er i gang med fjerde omgang, round number 4. 4 omgang, som skrevet står. Og det er jo med Michael Rask tårnhøjt foran på point. Og hvis han kan blive ved med at ramme dernede et par gange, så kunne det godt være. Så kunne det godt være, at den ikke blev for 6 omgange. Der, ja. Så rammer Michael Rask efter behag stort set. Ja. De bider dernede. Ren højre lige på. Igen. Han er øm dernede nu. Kan du se, hvordan han passer på der? Albuen den bliver lagt helt ind på kroppen der. Han skal ikke risikere at blive slået igen. Så kommer han alligevel Hinteregger og slås sin chance. Det er også ret at se en boksring. Men det er noget ukontrolleret. Men han fejler. Ja, væk med ham, Michael. Ja. Godt. Så har han 1.15 til at gøre det færdigt, Michael Rask, i denne her omgang. Ja, kom nu, Michael. Nu er han træt. Han er helt flad nu. Ja, det er godt. En hold presset Michael Rask, så er det ved at være slut. Sidste minut, det bliver et langt minut.
Var han træt nu så? Han er virkelig flad. Det var han træt. Og så går han ned. Det er ved at være slut. Håndklæde. Stop. Ikke godt, men træner han smider op. Ja, det er korrekt. Jeg kan godt se, manden er færdig. Den kamp er færdig. Den kamp er færdig. Ham i bogen var kun den næst sidste modikaner, Søren. Nu er det slut med den sidste. Men okay, hindrer ikke at kæmpe sin chance. Flot. Han gav, hvad han kunne. Det var ikke så meget, men han gav det hele. Han gav et godt show. Man er ikke forpligtet ud over sine evner, men han gav, hvad han havde. Og så har han 3 kampe i træk på knockout, Michael Rask, og det er klart, det må styrke hans moral og selvtillid enormt. Og når Frederik Lauesen rent undtagelsesvis kom til at sige noget rigtigt, om han måske stod til en titelkamp, ja, så er det jo fordi, at han ligger nummer 11 på WBO's liste, Michael Rask. Og der er 2 muligheder. Der er Harry Simon i let mellemvægt, eller også så er der Armand Krank i mellemvægt, som potentielle VM-muligheder. Men der er stadigvæk et stykke vej. Men det vil være flot, hvis Michael Rask kan blive ført frem til endnu en titelkamp. Det er det, men han skal altså holde sig ned lidt mellem. Det skal han. De er uhyggeligt store i mellemvægt. De er meget store. Selvom det kun er nogle få kilo til forskel, så er det altså normalt god rækkevidde. Ser lige serien til slut. Okay. Var han færdig? Ja. Jeg synes allerede i 3. der kunne ikke lide det. Rent faktisk her, der ryger håndklædet i ringen. Det kan vi bare ikke se. Den ligger allerede og flyder ind i ringen nu. Ja, så når han altså lige at få en 5-6 stykker mere inden Johnny Antonsen, men han står med ryggen til. Ja, han ser ikke håndklædet. Det kan han af gode grunde ikke. Han har nok at gøre med at holde øje med bokserne. Det er også i orden. Og det bliver så en teknisk knockout. Altså en TKO. Undskyld, efter 2 minutter og 13 sekunders boksning i 4. omgang vinder på teknisk knockout Michael